Pocket, og det her er Pollyville. Det bedste sted at have den bedste dag i verden. Take a look around your ordinary world. Shake it up with this extraordinary girl. She's here to change your ordinary view. She'll make it exciting and new. Let's go Polly, this is Polly. Let's go Polly, let's go Polly. Hej, jeg er Polly Pocket, og det her er Pollyville. Det bedste sted at have den bedste dag i verden. Ved første øjekast ser det ret almindeligt ud. Men kig lige en gang til. Og fuldstændig fantastisk! Det er den eneste by, jeg kender, hvor en hurtig tur til frisøren. Gå så hurtigt! Ja, Pollyville er fantastisk, men det bliver snart endnu mere fantastisk. Der flytter 2 nye piger ind. Den ene kommer fra storbyen, og den anden kommer fra landet. De skulle begge to faktisk ankomme nu. Hej, jeg hedder Polly. Hej, jeg hedder Leila. Og jeg hedder Lea. Hvad er det for et banner? Ja, hvem holder en velkommen hjemfest for 2 piger, som lige er ankommet? Det gør jeg. Pollyville er jeres nye hjem. Er der en bedre måde at byde jer velkommen hjem på, end med en fest? Wow, vent lige. Hjem? Jeg er lige kommet, og ikke for at være tarvelig, men jeg ved ikke, om jeg bliver her. Jeg mener, Pollyville ser da hyggelig ud, men jeg savner allerede markerne og gårdene, der hvor jeg kommer fra. For ikke at nævne hotellerne og skyskraberne og de 5-stjernede restauranter. Hold op. Giv det en chance. Pollyville er det bedste sted at have den bedste dag i verden. Og nu skal jeg bevise det for jer ved at holde den bedste velkomstfest for jer begge to. Se bare her. Jamen altså. Ja, wow. Men der mangler der vist noget til den her fest. Jeg ved jo ikke, hvordan det foregår her. Men hjemme i byen, der er der normalt, du ved, gæster. Alle er blevet inviteret, men jeg synes, at I skulle komme først, så I kan vælge maden og musikken og underholdningen. Det er jo trods alt jeres velkomstfest. Og hvis den skal overbevise jer om at blive her hos os i Pollyville, skal det være den bedste fest i verden. Jeg ved ikke rigtigt. Kom nu! Okay. Wow! Wow! Det er sjovt! Første stop, mad. Uanset hvad I har lyst til, kan vi finde det på caféen. Vi tager det til go, så er vi hurtigt ude igen. Nej. Det spiser jeg ikke. Måske ikke så. Okay. Jamen, hvad så med kalkun da? Jeg er ved at løbe tør for muligheder nu. Baba Ganoush? Vent, Rick, jeg har det! Pizza! Alle elsker pizza! Fedt. Okay. Hvad vil I så have på den? Jeg vil gerne have pepperoni. For kødfuldt. Aubergine? For grøntsagsagtigt. Ansjoser, tak. For ansjoset. Det bliver nok lidt sværere, end jeg troede. Okay, lad os gemme maden til lidt senere. Men hvad med at vælge noget musik? Jeg er sikker på, at vi kan blive enige om det. Jeg mener, det er jo klart, at når man holder fest, er mega høj rockmusik det eneste, vi ikke skal have, hvis vi skal kunne høre naturens smukke lyde. For stille. Nej. Okay, glem bare maden og musikken. Hvad med underholdningen? Hvad med en skønhedsfest? Ja! Fedt. Jeg elsker skønhedsfester.
hente nogle hårbaster. Fint. Jeg bruger min til at børste dit hår, så kan du bruge din til at børste mit. Eller ikke. Min veninde Chrissy er den største kunstner i Pollyville. Hvis man har brug for en kreativ løsning, er det hende, man spørger til råds. Hvis man ellers skal få hendes opmærksomhed, når hun arbejder med sin kunst, lukker Chrissy ligesom alt andet ude. Nogle gange skal man... Hej Polly. Jeg så ikke, du var kommet ind. Jeg arbejder med et materiale, jeg ikke har prøvet før. Jeg har aldrig nogensinde set noget lignende. Og jeg har ellers set alting. Hvem skal det forestille? Det ved jeg ikke endnu. Det kan meget vel blive mit mesterværk. Eller måske er det min frokost. Kartoffelmos. Hvor avantgarde. Og biologisk bæredygtigt. Tak. Chrissy, vi har brug for din hjælp. Aha. Kan din kreative hjerne udtænke en sjov fest for 2 piger, Leila og Lia, som ikke kan enes om noget? Aha. Og hvad er det så? En kunstfest selvfølgelig. Det er en god idé! Så lad os komme i gang. Jeg henter noget papir og nogle farver. Jeg henter maling. Og forklæder. Og jeg får mine forældre til at låne os noget kunst fra deres samling og invitere nogle af deres venner til vores hors d'oeuvres. Og så leger vi limousiner til anmelderne og... Hvad? Er det ikke det, I mente med en kunstfest? Jeg er så ked af det, Polly. Men det lader altså ikke til, at vi to kan enes om noget som helst. Det er det første, du siger, som jeg er enig i. Det er ikke din skyld, Polly. Måske er Pollyville bare ikke det rette sted for os. Vent, jeg giver ikke op endnu. Jeg mener, vi har stadig... næsten ingen tid, inden festen begynder. Kom med! Min veninde Shani ved, hvad vi skal gøre. Hun er totalt geni. Jeg mener, det er hende, som fandt ud af at sætte raketter på scooteren her. Raketter? Hvilke raketter? Lia og Leila, det her er Shani. Shani kan udtænke en teknisk løsning på alle problemer. Hun har en IQ så høj, at den ikke kan måles. Jeg håber, det er okay, jeg praler af dig. Det er ikke at prale, det er jo bare tørre fakta. Her er målingen, hvis I vil dobbelttjekke det. Det er okay. Det jeg virkelig har brug for, er din hjælp med et stort problem. Stort problem? Intet problem. Jeg er sikker på, at jeg har løsningen på dit problem herinde. Uanset hvad det måtte være. Hvad er det for en slags problem, du har? Astrologisk? Biologisk? Mytologisk? Sig frem. Jeg er sikker på, at jeg har en dims, der kan ordne det. Okay, fint. Jeg skal arrangere en fest, sådan at 2 venner, som ikke kan enes om noget som helst, begge vil synes, det er sjovt. Jeg har ikke en dims her, som kan ordne det. Desværre, Polly. Protoner, fotoner, telefoner, så kom til mig. Men fester? Jeg tror ikke, at nogen opfindelse kan løse et sådan problem. Det er okay, Shani. Jeg ved, at der må være noget i Pollyville, som kan forvandle dagen til den bedste velkomstfest, I nogensinde har haft. Og vi skal nok finde det. Og vi skal skynde os. Nej, jeg kan ikke give jer den bedste velkomstfest nogensinde i dag, fordi i dag er forbi. Jeg er virkelig ked af det, venner. Hvorfor? Ja, det var da totalt den bedste dag nogensinde. Jeg er fuldstændig enig. Var det? Er du? Ja. Ja. Vi har jo mødt jer alle sammen. Og vi har set alting på samme dag. Jeg kan ikke forestille mig en bedre velkomst til Pollyville. Det kan jeg heller ikke. I morgen skal vi altså tilbage til
Det var lige det, jeg ville foreslå. Så I bliver altså? Jeg begge to? Selvfølgelig. Hvorfor skulle vi dog forlade Pollyville? Pollyville er fantastisk. Og det føles allerede helt hjemligt. Takket være dig, Polly. Okay, så efter vi har været på markedet, skal vi... Okay, så måske var det bare helt tilfældigt. Men jeg gjorde det. Jeg gav dem den bedste velkomstfest i verden. Tak igen, Polly. For det hele. Nå, men... Jeg tror, jeg siger godnat. Ja, vi har en stor dag i morgen. Og vi er trætte. Det er os. Det er på tide, vi tager hjem og får den bedste nattesøvn nogensinde. Vi fortjener det. Så er vi glade for, at I er her. Hvordan var det? Festen, den er helt glemt. Det havde jeg også. Og efter den fantastiske velkomst, vi fik i dag, er vi totalt flade. Men hvad så med velkomstfesten? Da det er så sent, og vi knap nok kan holde øjnene åbne, er der kun én ting at gøre ved det. Gør det til den bedste pyjamasfest nogensinde!